Prøv, hallo, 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 hallo. Prøv lige at høre, gutter. Nu skal vi altså lige hurtigt lige opdatere holdet. Vi skal lige lave en lille oste video, hvor vi snakker om holdet, gutter. Det er sådan set ikke så svært. Lad os se på, hvordan holdet det ser ud. Det ser sådan her ud, gutter. Det er rigtig, rigtig lækkert. Det er selvfølgelig... Vi lige går i gang med FIFA, og holdet ser selvfølgelig allerede godt ud. Sådan er det, hvis man køber lidt packs til folk. Det har vi gjort, jo. Vi har packet for rimelig meget. Og vi laver en hurtig video, bare for at se, hvordan holdet ser ud. Ikke? Målet, der har vi Alisson, 48.000. Carlos på højre bak, Baby Carlos, koster 325. Rimelig billigt, ikke? Rimelig billigt. Man skulle ikke tro, at det var muligt, at han fører så billigt. Men det var fordi, jeg købte ham i Early Access. Det fik jeg ham lige hurtigt. Så har de sparet 150.000 på det. Så det var da fint, selvom jeg ikke er en trade-ged. Så det er okay. Mit forsvar er Thiago Silva. Husk nu, jeg må kun bruge brasilianske spillere. Ikke? Thiago Silva, 14.000. Ekstremt billigt, ikke? Marquinhos, 17.000. Også en billig ged, en meget, meget billig mand med en stor forstand. Og højre bakken, der har Marcelo. Marcelo er venstre bak. Grunden til, at jeg bruger ham på højre bakke, fordi de har ikke nogen højre bakker, som er værd at samle på. Og så har han 4 i weak foot. Det betyder ikke rigtig noget, vel? Det betyder ikke rigtig noget. Nå, så har på midtbanen, der har Casemiro, købt for 22.000. Man kunne også have taget, i stedet for Casemiro, så kunne man have taget, jeg har bænken, Fabinho. Han kunne man også have taget, er han bedre? Ja, det ved jeg ikke, om han er. Er han bedre? Det ved jeg ikke. Det er nogenlunde det samme. Det er, hvad man er til, vil jeg sige. Så det er nogenlunde det samme. Casemiro er lidt højere stats. Jeg ved ikke, der er ikke nogen, der siger, at jeg skal spille med Casemiro. Men Fabinho kunne også have taget derind, og det er ligesom... Altså, det havde været det samme, ikke? Så kommer vi lige til det kedelige. Fordi Andersen, jeg pakker ham her for nylig. Jeg er ikke glad for ham. Men han er der lige nu, indtil Neymar han kommer derned lige om lidt. Så han er der bare. Han er lidt en ost. Jeg har lige skidt formation. Så jeg har regnet med, at jeg skulle spille en anden formation, men jeg tror, jeg skal spille den her formation. Ellers så kan det være, at... Jeg kan selvfølgelig godt skifte formation, men lige nu bliver jeg lige ved den her. Det ser ud som om, at, det er den, der kører bedst for mig lige nu. Og så er vi på Kane. Firmino, han er en dejlig ged. Jeg har brugt ham i angreb også, men nu er han på Kane, indtil han får et bedre sted at være. Og der, hvor han skal hen, det er, at han skal ud på bænken snart. Så har vi købt ude på højkanten, gutter. Garincha, den nye icon for 1,5 millioner. Og hvis man kigger på hans stats, så har han rigtig, rigtig lækker stats, gutter. Men selvom alle statsene er lækker, så in-game, så må jeg sige, så føles han virkelig, virkelig skraldet. Det føles gigaskrald, gutter, til de her penge her. Så det er umiddelbart ikke noget, jeg lige... Det er umiddelbart ikke noget, jeg lige kan anbefale. Han ligger skraldet, gutter. Det må jeg sige. Han er lidt slasket. Ikke? Det er han. Det er han altså. Men ellers, så hvis man ikke kan have ham, så kan man jo sige, så har man Neymar. Neymar kan bare komme på højkanten senere, og så kan få Ronaldinho på venstre. Du kan også, så jeg kan også senere tage Rivaldo, måske, på venstre kanten. Og så rundt, og så Neymar på højre. Det er fint. Så det er... Han bliver nok solgt på et eller andet tidspunkt. Det gør han ikke. Han bliver nok så op på et eller andet tidspunkt. Så holdet ser okay ud, men så kommer vi op i angrebet. Og det er der, at holdet først bliver fuldstændig vanvittigt. De to basser, der er oppe i toppen, det er to monstergutter. Sokrates. Nummer to kort Sokrates. Han har også en prime. Deres prime er selvfølgelig kommet ud nu. Sokrates, gutter. Han er kun 99 rated. Eller ikke 99, kun 89 rated på den her. Men altså, det er altså fuldstændig værd. Han var en af mine yndlings i FIFA 19. Og han er altså,
en dejlig mand. Ikke? Prøv at se, hvor høj han er. Jeg elsker folk, der er høje i lækkerheden. Han er 6'4", det er rimelig højt. Og så har han 5 weak foot. 5 weak foot, bare lige godt med højre og venstre gutter. Det er så smukt. Han er gigahøj, men det er ligesom, han er en lille dribler alligevel. Det er helt vanvittigt. Altså hver gang han sparker lige hver gang. Det ser måske ser måske ikke så vildt ud, men det er fuldstændig benegalt. Oh! Så over på den anden angriberplads. Neymar har også 5 weak foot. Neymar har også 5 weak foot. Jeg kan lige også skidt til Sokrates endnu. Okay, Sokrates har ikke 5 skidt moves. Men ved du hvad? Neymar og Sokrates på toppen. Det er ligesom at drikke en kop kaffe med sin moster på en café. Det bliver altså ikke bedre end det. Det gør jeg altså ikke. Så angrebet, gutter, er fuldstændig vanvittigt. Jeg har hældt 1,5 millioner ud i lokummet på Garincha her. Det har jeg gjort. Og det er selvfølgelig en fejl. Men det skete. Jeg troede, jeg skulle spille 4-3-3. Det skulle jeg ikke. Garincha, han er der bare, gutter. Men ja, jeg siger det bare. Du kan købe noget til 200.000 coins, som er bedre end det her. Altså, det er ikke løgn, vel? 100.000 coins, måske er 60.000 coins. Altså, jeg tror faktisk, Martial er bedre end det her. Jeg tror, Martial er bedre end Garincha. Og han koster, hvad? 40.000. Så det er lidt lortet. Nu beholder vi ham bare, fordi han er der bare, ikke? Jeg burde faktisk sælge ham, og så købe Rivaldo på venstre, og Neymar på højre, og så Pelé på toppen, ikke? Det burde jeg gøre. Garincha, han er en ged. Han er ikke særlig lækker. Men ved du hvad, gutter? Nu er han der bare, og nu bliver han bare beholdt. Han koster lige så meget, som vi holder det sammen, nærmest. Og det er en katastrofe. Men vi beholder ham. Og så det, der skal ske, det er, at Philip Andersen her skal ud, og Firmino skal også ud. Jeg kan hurtigt vise, hvordan det ser ud. Ikke? Sådan her, bum, Philip Andersen ud. Jeg viser bare lige hurtigt, hvordan det ser ud. Sådan der, og så kommer Neymar hernede, gutter, bum. Og så herop så kommer Ronaldo og Pelé. Sokrates ryger nok herned. Sokrates ryger derned, og så Ronaldo og Pelé op på toppen. Ronaldo og Pelé op på toppen, og så signer ud med Neymar ind med Ronaldinho. Og så ned på højre bak, Carlos Alberto. Kaká har jeg ikke plads til. Jeg tror også, han er elendig, faktisk. Jeg tror, han er elendig, Kaká. Så det handler hurtigst muligt om at få enten Ronaldo, Ani eller Pelé så hurtigt som muligt. Så hurtigt som muligt. Og så Neymar ned på venstre kant. Nu vil vi se, hvor hurtigt vi kan få det. Det koster 2,5 mil. Men vi hold til sådan her, gutter. Det er rigtig, rigtig lækkert. Og vi kører kun brasiliansk tema hele vejen, gutter. Det var en lang dag i dag, gutter. Så godt. Og husk, Brasilien tema er virkelig, virkelig lækkert. Vi har stadig mange points, har stadig. Vi har stadig 70.000 points, som vi skal give en gas for. Hvad synes I om det her hold, gutter? Snart så kommer Pelé og Ronaldo ind på kontoen, og så bliver det rigtig, rigtig lækkert. Gutter. Bu-bi-bu-bi-bu-bi-bi.